Svetlana. Hej, jeg hedder Svetlana, og jeg bor i Danmark i 8 år. Nu går jeg til sprogpraktik for at blive bedre til dansk skriftlig og mundtlig. Jeg var færdig med dansk uddannelse for 3 år siden, og så var jeg hjemme på barsel. Og jeg synes, jeg har ikke nok viden i dansk. Jeg valgte sprogpraktik, fordi der er mulighed at kommunikere med andre mennesker, som i sådan en situation, som jeg er. Og jeg synes, det er et meget godt system til undervisning. Vi lærer at skrive og også at snakke, og vi læser artiklerne, hvor står forskellige om Danmark og hvad sker der i Danmark. Man kan være mere hurtigt integreret. Og jeg er meget glad at gå til den kursus. Tak skal du have. Det var meget flot. Jeg vidste ikke.